sammen. I dag der har jeg Maja med. Og vi skal lave en tysk taste test. Altså vi har ikke særlig meget slik, men ja. Det første vi starter med at smage er den her Nutty. Twist. Twist. Jeg er over det hele, men jeg har ikke smagt den. Ja. Fordi jeg er sådan altid sådan, til sådan noget her chokoladesager. Og den ser sådan her ud. Minder mig om det chokolade, man får i en julekalender. Ja. Det dufter sådan. 1, 2, 3 nu. Der er sådan noget karamel inde i. Det her skal ikke. Det smager faktisk godt. Den tror jeg er nødder i. Det er der også. Jeg har lige at spise den her sådan noget. Hvad vil du give den? Jeg vil nok give den 6. Jeg tror, jeg vil give den 8,5. Jeg elsker den. Den er godt. Og så den næste, vi skal smage, det er fransk nougat. Twist fransk nougat. Nej, det er sort. Jamen, så har jeg også tænker bare. Det ser sådan her ud. Ja. 1, 2, 3. Det ser bare sådan en knæk. Prøv lige. Ej, du ødelagde det. Du skulle fyse det. Jeg summer bare ind derpå, fordi jeg skulle have en intro med at sætte sådan en op, fordi man kunne se det. Det smager faktisk fint op, men jeg kunne bedre lide det andet, tror jeg. Ja. Der er nogle ting, jeg godt kunne lide den her. Ja. Du kunne lide den. Ja, både og. Næste, det er Nougat Crisp. Ja. Så åbner vi den. Det er spændende. Men vi har glemt at give nummer. Nå ja, den giver jeg 2 ud af 5.000. Jeg giver den 4,5. Lysblade. Ja, de ser sådan her ud. 1, 3 nu. Jeg ved ikke, om jeg kan lide dem. Jo, den smager mega godt. Jeg ved ikke, om jeg kan lide det der knæs. Konsistensen er virkelig god, og smagen er virkelig god. Så er der en ting, der er sådan... Jeg giver den 9,5 ud af 10. Det gør jeg også. Jeg synes virkelig, den er god. Ja. Altså videre til den næste. Det er den jeg skal her. have den længste. Det er sådan apple sour. Den ser virkelig god ud. Jeg bliver sådan helt... Er du klar? 1, 2, 3 nu. Den er ikke sur. Jeg havde virkelig troet, det var sådan mega sur, eller bare sådan... Den smager godt. Den smager godt. Jeg giver den 8 ud af 10. Altså, jeg kan lide den, men jeg bare håber på, at den var sur. Jeg tror, jeg giver den 7,5. Og det er fordi, jeg havde virkelig regnet med, at den var sur, eller... Ja, men det var alt for den her video. Husk at smide et like, hvis I gerne vil. Og abonnere. Ja, det er jeg rigtig glad for. Men så har jeg ikke andet at sige farvel. Husk at følge mig på Instagram og Musical.ly. Det kommer til at stå nede i beskrivelsen, så vi ses.